alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en get ready with me chit chat et eller andet, fordi jeg skal til at gøre mig klar til at skal på arbejde om en lille time. Woo! Og så har jeg nemlig lige lavet sådan en lille Q&A på Instagram, der godt nok ikke kommer så mange spørgsmål, men jeg synes egentlig, det er meget fint. Så det er meget hyggeligt, så jeg kan lige svare på nogle spørgsmål, mens jeg lægger min makeup. Før nogen spørger, så arbejder jeg i Føtex, hvilket man også kan se her. Og i dag der skal jeg stå i flaskerne. Jeg plejer som regel at sidde på kassen, så jeg har en fin hvid skjorte på og sådan noget. Men det duer ikke ud i flaskerne, så jeg har bare lige sådan en sort polo t-shirt på. Men ja, jeg vil egentlig bare lægge min makeup, og den er meget naturlig. Så det første, jeg lægger, det er min puder fra MAC, som er deres Studio Fix Powder. Og den påfører jeg bare sådan i hele ansigtet for ligesom at dække alle mine urenheder og sådan ligesom give lidt matte finish til mit ansigt. Så det gør jeg bare sådan. Jeg kører den bare sådan i cirkulære bevægelser. Men første spørgsmål, det er egentlig, hvad klasse jeg går i. Og jeg går faktisk i 2.G. Jeg har lige startet i 2.G på gymnasiet. Så det er meget stille og roligt. Og så kan jeg så huske, at der er en, der har spurgt mig om, hvordan det er at gå i 2.G. Altså om det er hårdt og sådan noget. Eller ja, hvordan det ligesom er. Og det tænker jeg egentlig at fortælle jer om lidt, når jeg begynder at lægge mine andre ting. Og nu har jeg så lagt min puder, og det næste, jeg vil gøre, det er at lægge min blush, som er fra MAC. Og det er deres farve i mokka, og det er en finish matte. Og dertil bruger jeg bare lige sådan en lortebørste her fra eBay. Jeg har nemlig ikke råd til ordentlige børster eller sådan noget, så jeg får bare for nær i alt, ikke? Men ja, det ligger bare lige sådan ret naturligt herude. Men det at gå i 2.G, wow. Det er lidt svært at forklare, fordi det er sådan meget, nu ved jeg ikke, jeg har kun gået der i en måned nu, og jeg synes allerede, det er ret hårdt, og det er fandme synd at sige, at man allerede synes, det er hårdt, fordi jeg ved bare, at der er et helt år endnu, og folk siger, at 2.G er det hårdeste år og så videre, og det kan jeg sgu egentlig godt lidt mærke allerede, føler jeg. I den her uge har jeg haft vildt mange afleveringer, og det har været forfærdeligt. Jeg har virkelig følt, at jeg har bare slet ikke haft tid til noget, og jeg har bare slet ikke, ja, mega irriterende. Men min linje, det er matematik på A og musik på A og fysik B, så det er faktisk min sådan linje, og de tre fag har jeg ligesom, dem har jeg haft afleveringer for her i ugen, så det har sgu været hårdt, og ligesom, at det er de hårdeste fag for mig, eller de primære fag, det, så jeg ved ikke, om det er de hårdeste. Altså, jeg er jo glad for dem, jeg er glad for fagene og så videre, men ja, vi havde vores første fysikrapport her nu, og jeg har sgu haft lidt svært ved at følge med i fysik her, sådan her fra starten af, men jeg synes, det er kommet rigtig godt efter det. Jeg tror bare lige, man skal i gang og sådan noget, og nu har jeg ikke haft fysik siden 9. klasse, og fysik på gymnasiet, det er bare noget helt andet end fysik i folkeskolen. Virkelig meget, synes jeg. Og det, jeg lige har gjort nu, det har jeg lagt en bronzer fra MAC, og den er her, og det er bare deres matte bronze. Men ja, så den skulle jeg lige have, den skulle så afleveres i dag her fredag, og den startede allerede med søndags, for at jeg ikke sad med den dagen før. Udover fysik, så har vi så også haft en musikaflevering, og der skal man virkelig også lige holde tungen i munden lige her for tiden, fordi vi skal lave akkorder, og jeg er egentlig blevet ret dygtig til det, men jeg kan ikke spille klaver, så det er virkelig en udfordring for mig, det der med tonerne og sådan noget. Så kan sagtens noder og så videre, men lige det der med at tælle sig frem til fire klang og sådan noget, I ved sikkert ikke, hvad jeg taler om, imens I er mega musikeksperter. men altså, det er sådan en hyggeopgave-agtigt. Jeg kan godt lide musik, fordi det er sådan, man skal bruge hjernen, men det er ikke sådan ligesom fysik, det er virkelig tungt og sådan noget. Jeg kan bare godt lide musik, fordi det er bare sådan rigtig hyggeligt, selvom der selvfølgelig også er en masse teori i det. Og den skulle så afleveres i går, men den har jeg så lavet her i weekend, så det var ret rart, at den ligesom var væk. Og så har jeg egentlig også matematik for til i går, og det var sådan, ja, det valgte jeg faktisk at lave, eller nej, det var faktisk til i dag. Matematikken det var for til i dag, men den valgte jeg at lave i går, og jeg tror det er første gang, jeg har lavet en aflevering dagen før. Det lyder virkelig vildt, fordi man hører bare tit om folk, der går på gymnasiet, der laver sine lektier sådan første dagen før, eller sådan afleveringer, og jeg er bare sådan ikke typen. Jeg er som regel altid i god tid med mine afleveringer, hvilket jeg sådan, det er en god egenskab at have, synes jeg, og jeg er også sådan virkelig glad for det nogle gange, fordi det må fandme være træls at sidde op til midnat for at få en aflevering i orden. Jeg tror bare, at jeg aldrig har prøvet det. Jeg har ikke engang fortalt, hvad jeg gør nu, men jeg har gang med at lave min øjenbryn, og der bruger jeg MAC Coquette, som er bare sådan en brunlig farve, og så bruger jeg bare sådan en her børste her fra eBay, og ja, yeah. Men jeg laver lige min øjne på en hejmands. Så ja, gymnasiet er sgu lidt hårdt lige for tiden. Jeg synes godt nok, der er mange afleveringer, men næste uge der er der så ikke så mange afleveringer, hvilket er mega rart. Man har også bare brug for nogle uger, hvor der ikke er så mange.
Og så vil det altid være. Nogle uger er der mange afleveringer, andre uger er der bare ingen afleveringer. Så ja, man skal ikke tage det så tungt. Man skal bare tænke, man skal bare gennem det. Det skal bare overstås. Men ja, så er der egentlig et spørgsmål, der lyder om, hvad jeg egentlig gerne vil være, når jeg er færdig med gymnasiet, hvad man siger, når jeg bliver stor. Ja, hvad jeg gerne vil uddanne mig som. Og det synes jeg er et meget svært spørgsmål, fordi man kan nemt blive hængt op i noget, som man har snakket om. Og jeg har altid rigtig gerne vil være læge. Men jeg ved ikke, om jeg tvivler på mig selv, eller hvad jeg gør. Det skal man også lade være med, fordi ellers bliver man jo aldrig til noget, eller... Ja, man skal jo også tro på sine drømme og følge sine drømme osv. Men læge, det kræver bare så fucking højt snit, og alt går bare op i karakter i dag, og jeg hader kraftedme sådan en karakterræs. Der er bare ikke noget værre. Så jeg har det sådan lidt svært ved det. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne noget inden for sundhed. Og hvis jeg ikke får snittet, altså indtil videre er jeg okay godt på vej. Men jeg vil bare heller ikke dunke mig selv i hovedet, hvis jeg ikke får snittet, vel? Altså man kan selvfølgelig også søge ind på K2 og så videre, men ja, det er sgu lidt svært at sige. Hvis nu jeg ikke får snittet, så har jeg også tænkt, at måske sygeplejerske. Altså jeg ved ikke, om man kan kalde det at gå et rang ned, fordi det der at være læge, det er fandme kloge mennesker er der, og hatten af for det og så videre. Men ja, alligevel skal man også bare følge, hvad der er, man gerne vil, for det er også bare pisseirriterende at skal læse noget, eller et eller andet, som bare er pissetungt, eller man bare ikke kan følge med, eller... Det egentlig ikke er sjovt alligevel. Altså jeg tror bare sådan lidt, at jeg tager det så den tid og ser, hvad mit snit bliver og hvad jeg har lyst til. Fordi jeg vil også bare gerne uddanne mig til noget, som jeg har lyst til. Noget, man har lyst til at lave hver eneste dag i sit liv. Altså man skal jo ikke kun uddanne sig på grund af pengene osv. Der er mange, der spørger mig, vil du kun være læge, fordi det giver mange penge og sådan noget. Og det er bare sådan lidt, nej. Altså det er selvfølgelig et bonus, men... Alligevel, jeg kan bare rigtig godt lide, jeg synes bare, det er mega spændende, og jeg kan bare godt lide at hjælpe andre mennesker sådan rigtigt, og det tænker jeg, en sygeplejerske også sagtens kan, og så videre. En sygeplejerske må også mange ting, og kan også gøre rigtig mange ting. Ja, det er sgu lidt svært at sige, men jeg tænker i hvert fald et eller andet inden for sundhed, det er sådan, jeg gerne vil. Jeg skal i hvert fald ikke blive hængende i Føtex, kan jeg godt sige. Så børster jeg lige mine øjenbryn igennem for at sætte dem, og ja, så er jeg egentlig bare færdig med dem. Det er okay i dag, er det ikke det? Jo. Jeg overvejer faktisk lidt sådan at lave en øjenbrynsrutine. Men jeg synes, det er meget forskelligt, om min øjenbryn ligesom er pæne eller ej. Så det er sådan lidt, skal jeg gøre det, skal jeg ikke? ja, jeg ved det ikke måske. Skriv, hvis I vil have det, hvis I synes, min øjenbryn er pæne. Jeg synes, det er meget forskelligt, om de er eller ej. Det sidste, jeg vil gøre, det er at putte mascara på, og det er den her, jeg bruger fra, Max Factor. Og det er deres Clump Defies, som alle nok næsten kender. Den er mega hyped og populær. Det er min absolut yndlingsmascara. Jeg elsker den virkelig. Den sådan... Altså, jeg synes bare, den giver vipperne et helt fantastisk look og adskiller dem mega pænt og så videre. Og så er den bare nem at få af, og det er virkelig et bonus for mig. Jeg hader mascara, der bare tager evighed om at få af. Det her, det er så nemt at få af, så det er virkelig rart. Og jeg er bare sådan en type, når jeg skal have makeup af, så magter jeg det bare ikke. Jeg hader at fjerne makeup. Og det tror jeg virkelig ikke er den eneste, der er. Så det er bare et bonus, at den er nem at fjerne. Men jeg lægger egentlig bare lige det næste øje her, og så vil jeg egentlig bare tage rundt videoen af her lige om lidt. Jeg synes, det var ret hyggeligt bare lige at lave sådan en godt og klar med mig her, hvor jeg skal på arbejde. Fordi jeg synes, der mangler lidt indhold her på kanalen for tiden, så det er nok også meget hyggeligt det her nogle gange. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide at se sådan nogle Get Wedding With Me, og det virker også godt til Ika. Men skriv det meget gerne, hvis I vil have flere af den her slags videoer, også hvis I skal have nogle andre ting. Det kan man jo også altid lave videoer til. Men det her var egentlig bare mit færdige make-up look, og så vil jeg egentlig bare smutte på arbejde her om en halv time cirka. Jeg skal møde klokken 4, og klokken er næsten 3:30 nu, så... Men skriv meget gerne, hvad I synes om det her make-up look. Det er meget, meget sådan neutralt og meget... Ja, jeg bruger ikke så meget til det, og det er meget nemt, og ja, det er faktisk det, jeg nærmest bruger hver eneste dag, så det er super nemt. Men I må rigtig gerne skrive, hvad I kunne lide om den her video, og så må I meget gerne give den et like, hvis I kunne lide den. Og husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis du er ny, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!